Denne video er optaget lige efter solen er gået ned. Det ser lidt lysere ud på videoen, end det egentlig er. Der mangler lys på skaterbanen, og det har der gjort i mere end 2 år. Jeg har talt og skrevet med Københavns Kommune utallige gange, og får hele tiden at vide, at der er nogle problemer. Som gammel elektriker tror jeg ikke, at det kan være et problem at reparere lyset. Det er nok mere noget med økonomi, eller hvem der skal betale for reparationen. Men det er da utroligt, at det skal tage så lang tid. Og der er jo efterhånden mange, der bruger banen, og det er jo ikke særlig rart, hvis det er mørkt.